Nå, men du er jo sådan en kvik dreng. Så hvad er det så, vi skal, Iqbal? Er det den her, skal bruge? Ja. Mix det sammen? Netop. Du følger bare opskriften. Vi skal altid bevare kontrollen over forsøget. Det viser, at vi har fagligt styr på kemien og forstår konsekvenserne. Man kan sige, at kemien er vores gode ven, hvis bare man overholder spillereglerne. Iqbal, hvad er det, vi altid siger? Følg opskriften til på og prikke. Ja.